Du lytter til Hormoner på arbejde. Hver dag går hver tredje af dine kvindelige medarbejdere mellem 40 og 60 år på arbejde, selvom de føler sig ved siden af sig selv og måske kun har sovet få timer. De finder strategier til at komme gennem arbejdsdagen, på trods af hedeture og togjern. Hormoner på arbejde er stiftet af Stine Mathieu, som er uddannet journalist og arbejder med NHT, naturlig hormonterapi, og Maja Aagaard, som er tidligere leder inden for kommunikation og marketing. I dag så skal vi møde Ines Brodgajsker, og vi har inviteret Ines hjem til Maja, så vi sidder her ved spisebordet med en kop kaffe og hund og høns i baggrunden i hjemlige omgivelser. Og Ines er generalsekretær i Association of Nordic Engineers, og så er hun samtidig mindful coach med egen virksomhed. Vil du lige selv fortælle, Ines, hvad består din arbejdsfunktion af, og det her mindful coach? Jamen først tak fordi jeg måtte komme. Og Association of Nordic Engineers, det er en regional samarbejdsorganisation mellem 5 forskellige fagforeninger, der repræsenterer ingeniørs interesser. Og jeg står i spidsen i den organisation. Så til dagligt, der er mange strategiske overvejelser og beslutninger, der skal tages. Og samtidig har jeg et lille hold på 2 medarbejdere, som jeg er chef til. Og ved siden af det, så har jeg mit egen lille virksomhed, der hedder BU Mindful Coaching. Fordi jeg synes, at det er muligt at kombinere en meget pulserende professionelt liv, men også liv ved siden af. Så kunne jeg måske lige spørge lidt ind til, altså hvis du har en kvinde inde til coaching, som oplever nogle af de udfordringer, som du selv har stået overfor, hvad vil du så råde hende til? Coaching foregår på den måde, at jeg kommer ikke med løsninger. Jeg stiller spørgsmål. Så jeg har faktisk en dialog med mine kunder, og stiller bare relevante spørgsmål. Og igennem svarene kan klienten, eller kvinden i den tilfælde, finde frem til det svar, som ligger jo inde hos os. Men ofte har vi bare ikke tid til at have igen kontakt til os selv og høre os selv. Fordi vi er travlt med at høre andres meninger. Og ofte vi møder problemer, fordi vi har masser ubevidste overbevisninger. Og det er dem, jeg prøver at ligesom nedgrave. Hvis vi starter med at gå tilbage til første gang, du oplevede, der var et eller andet nyt, der foregik i din krop. Kan du huske, hvornår det var? Ja, faktisk meget tydeligt. Det var i april sidste år, lige efter påske, hvor jeg blev virkelig ramt af stor træthed og kunne ikke næsten ingenting. Og blev også forskrækket af den følelse af håbløsheden. Og talte til min mand, og så sagde jeg, at jeg blev nødt til at tage til lægen, fordi der er noget galt med mig. Og jeg var også meget ked af det, og begyndte faktisk at græde, fordi det var virkelig ubehagelige følelser at have. At være en, der ikke kunne så mange mere. Jeg skulle faktisk sove om dagen, og selvom jeg sov 3 timer om dagen, så var det ikke nok. Da jeg vågnede efter de 3 timer, så var jeg alligevel udmattet, og ikke orkede noget som helst. Eller i hvert fald ikke havde et ønske om at gøre ret meget på det tidspunkt. Sov du om natten? Ja, jeg faktisk sov som en sten. Det er så privilegium på en måde, så jeg har ikke haft noget problem med at sove om natten. Så. Og den der træthed, var det sådan en, der kom fra den ene dag til den anden, eller kom den sådan snigende? Hvis jeg kigger tilbage til den der april i sidste år, så tror jeg nok, den er kommet efter en længere periode, hvor jeg var under stress. Fordi der var noget vanskeligheder på arbejde. Og jeg tror nok på det tidspunkt, jeg skulle bare overleve og håndtere den situation, så der var ikke så meget plads til at tage hensyn til mine behov, fordi jeg skulle lige ordne situationen. Og lige så snart situationen var overstået, 1 måned efter, gav min krop op. Der sagde den, nu kan jeg ikke mere. Det er ligesom, at adrenalinet var pustet ud, eller den forsvandt bare i min krop. Så det var sådan en udbrændthedsreaktion nærmest?
Det kan man godt sige, og det var også det, min læge sagde til mig. Jeg tror, du er virkelig tæt på at have burnout, og du skulle bare hjem og snakke med din chef og sige, om du kunne befri din kalender, og så vurdere, hvad er der så vigtigt for dig lige nu. Og da jeg gik hjem, så tænkte jeg, det kan ikke være rigtigt, at jeg er så tæt på burnout. Det kan jeg simpelthen ikke. Men jeg ringede alligevel til min chef og fortalte ham, at sådan er det den situation, og jeg skulle faktisk til Oslo og stå på scenen og holde et oplæg. Og der sagde jeg til ham, det kan jeg simpelthen ikke lige nu. Jeg bliver nødt til at passe på mig selv. Og hvad gjorde du så? Blev du sygemeldt, eller hvordan taklede du det? Nej, det var faktisk sjov erklæring fra min læge, der sagde, at han kendte mig godt, at sygemeldingen ville ikke være en god idé for mig, fordi han kendte mig, at det ville være kun værre. Men han sagde til mig, at du bliver nødt til at love mig, at du går hjem, og du virkelig prioriterer dig selv. Og det gør jeg. Men talte igen med min mand om det, jeg fik at vide. Men det sjoveste var jo også, eller det mærkeligste i hvert fald, at jeg kunne ikke faktisk tænke klart. Der var noget også galt med min hjerne, som jeg ikke har oplevet tidligere. Og så synes jeg, at min bryster var meget ømme, og der tænkte jeg nok, hvordan kan det passe sammen med burnout? Der var sådan noget ting, som gav overhovedet ikke mening. Og det var faktisk min mand, der ikke kunne sove en nat. Og han læste en artikel, som var skrevet af en kvindelig forsker. Og morgen ved vores morgenmad sagde han til mig, ved du hvad? Det hun skriver, det er ligesom at lytte til dig. Det er det samme ord, og hun var også hos lægen, og lægen sagde, at det var stress. Men faktisk, hun snakker om præovergang. Og så kiggede jeg på min mand og sagde, det kan da ikke passe, at jeg er i præovergang. Jeg er kun 46. Jeg er faktisk skammet lidt over mig selv, fordi hvordan kunne jeg være så analfabet og ikke kendte til præovergang? Fordi jeg ved godt, at overgangen findes, men for mig det var sådan, det er kun for kvinder efter 52. Det er der, hvor man bliver ramt af overgang, så det kunne ikke ramme mig lige nu. Så ja, jeg begyndte at købe ind forskellige bøger og snakke til folk omkring mig, fordi jeg følte mig også meget ensom. Men jeg kender jo også min personlighed, og når jeg ikke kan acceptere noget, så kæmper jeg imod. Og det var virkelig ikke det, jeg skulle på det tidspunkt, fordi det skabte jo endnu mere stress. Og for mig, for at acceptere noget, så blev jeg nødt til at tale med nogen. Og der kunne jeg bare sige, der er ikke mange, der taler om emnet. Og så fortalte jeg til en af mine kolleger, som er en lidt ældre kvinde på arbejde, og så sagde jeg, hvad kan jeg gøre? Har du ikke nogen? Og den aften sendte hun mig jo et link til jeres projekt. Og der tænkte jeg nok, der er alligevel synkronicitet i livet. Og så kontaktede jeg hjem med det samme. Da du selv sådan blev bevidst om, at det her det måske hang sammen med noget hormonelt, var det noget, du talte med din chef om? Eller blev du ved med ligesom at sige, det her det er nok stress, så det er det, vi skal behandle det som? Nej, faktisk, jeg sagde det til ham på et tidspunkt, fordi han er nordmand, og han var til København til et møde, hvor vi sad, og vi taler jo skandinavisk, så der er en lille smule den der nogle gange, man skal undgå misforståelse. Så sagde jeg bare til ham, ved du hvad, vi snakker meget om det der stress, jeg er måske ramt af, men i virkeligheden tror jeg, at det hænger sammen med præovergang. Og så kiggede jeg på ham og sagde, forstår du, hvad jeg mener? Ved du godt, hvad overgang er? Og så begyndte han at grine, og så siger jeg forstår dig godt. Det er ikke noget, som jeg oplever selv, men jeg ved godt, hvor overgang er. Og jeg tror bare, at den der åbenhed omkring emnet med min chef, og også den måske lidt lettere attitude, og ikke tage tingene alvorligt på det tidspunkt, hvor vi kunne også faktisk sidde og grine sammen om det. Ikke grine om emnet, men faktisk om situationen på en meget sådan fin og forståelig måde, var virkelig godt for mig. Og det var det måske, der var nødvendigt også at se, at der er en åbenhed og forståelse fra min chef omkring det emne. Jeg synes ikke, at jeg blev mødt med fordømme,
Men jeg vælger jo også et tidspunkt, hvornår man kan sige det. Formålet for mig er ikke at råbe højt om det, men formålet for mig er at være åben om det, når det handler om mig, men også om de forventninger, fordi i mine roller, der er større forventninger for mig. Og derfor bliver jeg nødt til at også indrømme, at det ikke i dag. Måske i dag bliver jeg nødt til at præstere lidt mindre, end I er vant til at sige mig. Nu er du jo også selv chef. Taler du åbent om dine symptomer og din overgangsalder overfor dine medarbejdere? Ja, det gør jeg. Jeg fik også et nyt hold, og det måske også hjælper. Men da jeg fik som et nyt hold, så var det sådan, at nogle gange ved møden, så kunne jeg bare mærke, det blev varmt. Kunne vi ikke lige åbne vinduer, eller lige pludselig kigger de på mig, og så siger, nu Ina, skal du sige, hvad jeg skal gøre? Og jeg var sådan, det kan jeg simpelthen ikke lige nu. I bliver nødt til at give mig en lille pause, fordi det blev ikke i dag. Og det er fordi, jeg er ramt af den fysiologi. Men jeg lover jer, at jeg kommer tilbage. Men det kunne kun ske, efter jeg har accepteret, at det er en del i mit liv lige nu. Sådan er det bare. Så jeg kæmper ikke imod. Og det er måske det, der hjælper os at være mere åben om det. Føler du godt, at du kan passe dit arbejde, som du plejer, når du har de her symptomer? Eller er du bekymret for, at du når et tidspunkt, hvor du er nødt til at vælge? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg er i virkelig god tilstand at passe på mit arbejde. Men det jeg gør, det er faktisk at bringe noget justeringer i min hverdag. Og være virkelig god og også tydelig omkring, at her arbejder jeg hjemmefra. Her bliver jeg nødt til at tage en lille pause. Introducere meditation i min hverdag, eller trække vejrøvelser, eller hvad det kan være godt for mig, og ikke skylde det, eller også faktisk gå til træning midt om dagen, og så sige, okay, så arbejder jeg mere timer om aftenen, men lige her bliver jeg nødt til at gøre det. Og det har jeg igen været meget tydeligt om på mit arbejde. Der er noget tidspunkt i min kalender, som ikke kan bookes for andre ting, fordi det er bare min tid. Fordi det giver mig overskud for at passe på mit arbejde. Også en anden ting, og det var igen en anden mandlig chef, der sagde til mig, da jeg startede i den her rolle, husk at have hvilepause i din kalender, fordi du skal passe på dig selv. Der er ikke andre, der vil gøre det. Så når jeg rejser, og det gør jeg meget i mit job, så prøver jeg at booke min rejse på den måde, at der er altid en lille smule tid til mig selv, inden jeg skal enten mødes, eller løbe til et møde, men bare for at jeg kan være med mig selv. Og så synes jeg også andre ting, der er jo kosttilskud og vitaminer og mineraler og alle andre mulige ting, man kan indtage for at hjælpe i sin hverdag for at formindske de symptomer. Det synes jeg har fået. Så nu har du været god til selv at undersøge, hvad der lå bag, og du har også været god til selv at finde nogle løsninger, sådan så du kan passe dit arbejde, og du kan hænge sammen og ikke er for træt. Der er mange kvinder, som ikke er i stand til det, og som måske også føler sig utilstrækkeligt, fordi de ikke kan være på arbejdet fra morgen til aften, uden at være enormt træt, og ikke kan koncentrere sig sidst på dagen. Hvad tror du, der skal til, for at man hjælper de kvinder, som ikke selv kan tage beslutninger på samme måde, som du har gjort? Jeg tror for det første, så skal der være lidt mere forståelse og viden. Det er ikke en sygdom, men det er en fase i livet, som rører jo virkelig mange kvinder i verden. Og jeg tror også, at vores arbejdspladser skal måske indrettes på en anden måde. Hvorfor kan vi ikke have mere hvilelokaler, hvor for eksempel ikke kun kvinder, men alle andre, der har lige behov for at trække sig lidt tilbage, kunne benytte sig af. Men jeg tror, der skal være også klare retningslinjer, eller i hvert fald i organisatorisk strategi på arbejdsplads, der skal være lidt mere viden om det. Inklusion er også den fase i livet. Nu er jeg ikke HR-specialist, så ved jeg ikke, hvordan man skal gøre det, men jeg tror, det kunne være deres opgave. Og så synes jeg, at jeres projekt, I gør det virkelig en god indsats. Og nu ved jeg også godt, nu arbejder jeg jo for fagforeningen, og jeg ved godt, I har fat i dem, og nu ved jeg godt også, at I der organiserer et webinar
DM, I har afholdt noget workshop. Og det tror jeg, det er denne vej. Fordi det, der undrer mig også, når jeg er så hos min læge, der ligger jo ingen brochure om menopause hos ham. Nu jeg siger hos ham, fordi min læge er en mand. Eller andre steder, det er faktisk kun hos gynekolog, man kan finde det. Vi har jo ikke noget reklamer eller awareness raising omkring overgang i det offentlige. Det er en fase, og den skal håndteres. Og det er svært for nogen, og derfor man skal vise forståelse. Ja. Nu er du god til at fortælle åbent om det, men det er sådan et emne, som er lidt tabubelagt for mange. Og det er jo også noget af det, vi møder, når vi er ude at tale med nogle af de nogen synes, at det ikke er noget, vi skal have ind på arbejdspladsen, for det er privat. Kan du forstå det, at det er sådan noget, som det er for privat at tale om, det er for privat at komme ud i det offentlige? Det er faktisk noget, som jeg har selv gået og sådan spekuleret på. Hvorfor er det så svært for os at tale om det? Også for eksempel om menstruation. Det sker jo hver måned for 50% af befolkningen på jordkloden. Men det taler vi ikke om. Vi er meget forskellige som mennesker. Og forskellige emner lige pludselig. For nogen er meget personlige, for andre mindre. Så jeg kan godt forstå, at der er nogen, der ikke ønsker at tale om det. Men for mig, det er vigtigt at sige tingene, som de er. Det er jo mit ansvar at sige til mine medarbejdere, det har ikke noget med jer at gøre. Jeg har ikke gjort noget forkert. Det er bare mig i dag, jeg har en dårlig dag. Hvis vi tænker tilbage på, inden du sådan blev bevidst om, hvad det var, der skete. Hvad kunne have gjort en forskel på din arbejdsplads? Er der noget, de kunne have gjort anderledes, sådan, så du måske ikke behøvede at gå og vente, før du fandt ud af, hvad det egentlig var, der skete? Jeg tror, hvis HR kunne sådan uddele noget brochure om overgang i kantinen, så måske ville jeg så få øje på sådan, jeg har haft det sådan, det er først om et par år, det er ikke lige nu. Og jeg kan huske også på et tidspunkt, jeg var i Helsemin butik for at købe noget vitamin, jeg kan ikke huske, hvad det var. Og så sagde jeg til ekspedienten, at der var så varmt. Og hun sagde til mig, hvor gammel er du? Jeg sagde, snart 45. Nå, men ved du hvad? Så er du måske i prøveovergang, eller så gik jeg op og sagde, er du dum eller hvad? Og så gik jeg bare. Men tænk bare, at jeg kunne have sådan også attitude. Men det er fordi, jeg havde ingen viden. Og det, jeg synes også var ekstremt tankevækkende for mig, da jeg var til en af jeres workshop, hvor man fortæller, at menopause, det er bare en dag. Efter man har ikke haft menstruation i et år. Men tænk bare, og man går faktisk og tro på, at ja, menopause, det er lige der, hvor det stopper, og så begynder alt muligt gene. Har det en betydning i forhold til din arbejdsplads, at du er så åben? Nu siger du meget, at du snakker med din chef og dine medarbejdere, men har det nogen som helst form for ringe i vandet ud på resten af din arbejdsplads, eller er det meget sådan i den søjle, du er i, hvor I så snakker om det? Men jeg har talt med en i min kollega, som er så ansvarlig for diversitet og andre ting. Og jeg har faktisk efterspurgt, om det kunne være en god idé, om jeg skriver faktisk på vores intranet sådan en info om, der er andre kvinder i samme situation som mig, som ønsker at drikke en kop kaffe med mig, og så sige, hvad vi kan gøre. Jeg var på kursus her i søndags om fuldstændig noget andet, men der sagde man, at egenskaber i lederskab er at tage initiativ og tage ansvar. Og så tror jeg også, det er op til det enkelte at tage initiativ omkring de emner, som er vigtige for dem. Jeg lægger ud med et citat, som jeg har fundet på sociale medier, og så tager vi sådan en omgang, altså hvad vi sådan tænker om det, ikke? Det er en kronik i Berlingske om overgangsalder, at den fortæller, at det er en forhindring for kvinder i ledelse. Og den fremkaldte nogle kritiske kommentarer på sociale medier. En af kommentarerne, det lød sådan her, at det var en stigmatisering af kvindens biologi, tilføjet lidt victim blaming, og så tilføjede hun, at kvinder og deres biologi, igen, så er de selv skyld i manglende repræsentation i det øverste ledelseslag. Så
Prøv lige at starte den anden vej. Maja, hvad synes du? Hvad tænker du om den her? Jamen, jeg kan jo kommentar? egentlig godt forstå kommentaren, fordi det her med at skyde skylden på kvinder, altid når det handler om ligestilling, og sige, at det er også kvindens egen skyld. Vi skal tage os sammen, vi skal mande os op, vi skal holde op med at være for bløde, vi skal finde det der hårde skjold frem. Det er sådan en retorik, som man har brugt i rigtig mange år, hvor det handler om, at kvinden skal passe ind i de maskuline rammer, der nu engang er. Og jeg er jo helt enig i, at det er jo ikke det, der er vejen frem. At kvinder skal ikke passe ind i de maskuline rammer. Det er der også rigtig mange mænd, der ikke passer ind i de maskuline rammer, der er i erhvervslivet. Så selvfølgelig skal vi også arbejde med rammerne. Men når det er sagt, så er der jo noget omkring kvinders biologi, som vi ikke kan diskutere. Der sker jo noget i perimenopausen og i menopausen, hvor det har nogle konsekvenser, hvor der er en overgang, som vi jo også har talt om, og det kan vi jo ikke diskutere. Det sker jo, og den forandring er anderledes for kvinder, end den er for mænd. Og det har en indflydelse på vores arbejdsliv. Og det er jo ikke vores skyld. Altså, det er jo ikke vores skyld, at vores biologi er indrettet på den måde. Den er indrettet, ligesom det heller ikke er vores skyld, at vi bliver gravide. Det er jo nu engang sådan, det er. Men selvfølgelig har det en indflydelse. Er det så vores ansvar at gå ud og sige, at vi skal gøre noget ved det? Altså, er det vores ansvar at sige, at det er kvinden selv, der skal sørge for, at vi ikke har symptomer, eller er det arbejdspladsens ansvar? Og der ligger jeg jo helt klart også på, at det er også arbejdspladsens ansvar at indrette arbejdspladsen, så den også rummer kvinder, der har hormonelle gener. Så derfor synes jeg ikke, at jeg synes, det er mere nuanceret, end det, som hun udgiver i den her kommentar. Jeg synes ikke, at det er enten eller, jeg synes, det er både og. At der både er en biologisk forandring, og at vi jo selvfølgelig skal ændre vores arbejdspladser, så de er mere rummelige over for alle typer, også kvinder i overgangsalderen. Ja. Okay. Altså Ines, det hun jo prøver at sige, det er, at nu kommer vi igen ud og rammer nogle af de ømme punkter, som kvinder har. Altså at nu er kvinder igen ofre for deres biologi. Så ligesom kvinder, de også er ofre for, at de skal være gravide og er en belastning for arbejdspladsen. Og mange kvinder, nu kommer de tilbage på arbejdet igen efter 3. barsel måske, og så har de kunnet hjælpe med problemer igen, som gør, at de er en belastning på arbejdspladsen. Når vi nu går ud og reklamerer for det, så er der jo ikke nogen, der gider ansætte kvinder længere. Det er ligesom det, der er det underliggende i hendes kommentar. Hvad tænker du om det? Men det er så sjovt, fordi vi er ofre, når vi opfører os som ofre. Og det tror jeg nok, det er faktisk et problem i alle vores kommunikation. Vi kan ikke få noget godt ud af det, hvis vi kommer fra offres udgangspunkt. Så tror jeg nok faktisk, der er også noget i vores formidling, der skal ændres. Det er ikke for at sige, stakkels os, tager hensyn til os, gør som vi kræver, fordi det skal I. Nej, det er faktisk, og nu alle snakker om inklusion, så det er jo faktisk et god rammer for at sige, okay, kan vi ikke være åbne for det? Jeg kan faktisk ikke forstå præmisser, at så vil de ikke ansætte os. Det forstår jeg ikke, men det er så måske meget langt væk fra min måde at være i verden på. Så jeg tror, vi skal for det første ændre vores narrativ omkring overgangsalder. Vi skal fortælle, hvad det er. Det er ikke os imod dem, men det er faktisk en fase, det er baseret på fakta, og det kan man jo ikke udenom. Sådan det er. Og det tror jeg, vi skal starte derfra. Alt andet er sekundært. I hvert fald for mig. Ja. Jeg er meget enig, men jeg kan omvendt også godt forstå den der skræk, fordi jeg møder jo mange kvinder i min klinik, som ikke møder den her forståelse. Og det er jo den skræk, som rigtig mange kvinder går med. Det er jo det her med, at jeg gør mig sårbar, så derfor næste gang der er en fyringsrunde, så er det mig, der sidder nærmest.
eller at jeg får ikke det her ansvar, fordi at det her det er et svaghedstegn, og det skal jeg helst forsøge at skjule. Og der er jo heldigvis nogle arbejdspladser, blandt andet den arbejdsplads, du er på, hvor man er meget åben over for det, man er rummelig over for, og man fortæller det, fordi de har tillid til, at du nok skal løse din opgave, og du ved bedst selv, hvordan du skal indrette dig. Men der er også mange arbejdspladser, hvor man ikke har den tryghed, og hvor man er nødt til at præstere og bruge albuer og lade som om, at man er en af dem, der er allermest fremme i skoene for at få nogle muligheder. Så der kan jeg godt lidt forstå den der med, at man giver dem der har den her idé om, at kvinder er lidt svage køn, så giver man dem ekstra ammunition. Men hvor vi skal starte, jeg synes det er helt klart, det er arbejdspladsen, men det er også på samfundsplan, at man også, netop som du siger, skal give kvinder lidt ryggrad til at sige, at du skal ikke bøje dig for det her. Altså, du har ret til at gå i overgangsalderen, og du har ret til at have nogle dage, som er lidt værre end andre. Det har alle. Men det er en rigtig, rigtig forskrækkende periode for nogen at gå ind i, fordi det kan godt være, som du også oplevede meget pludseligt, at så kan man ikke kende sig selv. Og man oplever nogle symptomer, hvor man tænker, hvad sker der med mig? Har jeg kræft? Har jeg en depression? Er jeg skizofren? Er jeg ved at blive vanvittig? Og man går til lægen og siger, at alting ser fint ud, der er ikke noget i dine blodprøver, du er nok bare lidt presset. Og dybest set kan man godt mærke, det er jo ikke det handler om. Jeg har været presset før. Der er så meget mere på spil her. Så man bliver jo enormt forskrækket. Så derfor, ja, nu lægger vi rigtig meget ansvar over på arbejdspladserne, fordi vi kan se, at de har en økonomisk interesse i at tage fat i det her. Men det er helt klart også et samfundsansvar. Samfunds er også individs. Jeg tror, at det er bare 3 ben, vi skal kigge på og håndtere det samtidig. Og i forhold til arbejdspladser, nu er det mental sundheden jo en nøgleord, eller buzzword. Men den er rigtig buzzword, fordi vi skal virkelig kigge på, hvor kommer problemerne hen. Og det er ikke kun kvinder i overgangsalder, men vi har også stor epidemi af unge mennesker, der lider i mentale skavanker. Men nu arbejder jeg jo også for fagforeninger, og der har vi jo tillidsrepræsentanter. Og vi har jo også tillidsrepræsentanter, der kigger på psykisk miljø på arbejdspladser. Så jeg synes jo også, at det er den ressource, der kan udnyttes. Det er også den ressource, der kunne måske undervises og klædes på omkring menopause. Fordi det, der er virkelig utroligt, og jeg har også selv været i den situation, og som du også nævnte om de andre, der stillede en masse spørgsmål om, dør jeg nu i morgen, eller hvad er det med mig? Hvordan kan det være, at vi kvinder ikke ved, at det er noget almindeligt? Det er menopause. Det er fordi, igen, vi har ikke information. Når man er ung og får sin menstruation, alle sammen fortæller, nu lev forsigtigt, fordi du har muligheden for at blive gravid. Alle får det at vide, men der er ikke nogen, der står og hopper højt. Ja, forsigtigt. Du er 45, så det betyder for dig, at sådan. Og det synes jeg, det ville være meget fornuftigt, hvis vi kunne få sådan information. Ja. Altså det jeg også oplever, som jeg også tænker har en stor indvirkning, det er også det her med, at rigtig mange unge piger, allerede fra de er teenager, så får de måske smerter i menstruationen, eller får nogle PMS, kraftige blødninger. Og så er det første behandlingsmulighed, det er p-piller. Og så er man måske p-piller i 10, 15, 20 år af ens liv, og så skal man have børn, og så stopper man med p-piller, fordi man vil gerne være børn, og efter graviditeten, så bliver man væltet af hormonelle symptomer. Og rigtig mange er jo sådan lidt, var det på grund af den der graviditet, eller er det på grund af perimenopause, eller hvorfor er det, jeg bliver væltet af det nu? Jamen i virkeligheden, så er det jo bare nu, du kan mærke din krop. For det kunne du ikke før. De 20 år, du har været på p-piller, har du ikke kunne mærke din krop, fordi den har ligesom sat cyklus på pause. Ikke fordi man skal finde sig i de her ting, det skal man ikke. Man skal gøre noget ved det. Men p-piller skubber bare problemet mange, mange år forud, og så rammer man menopausen samtidig med, at man stopper med dem, og man har været igennem graviditet, så rammer det ekstra hårdt. Hvis vi har ondt i hovedet, så tager vi et par Panodiler, så tager vi bare arbejde alligevel. Hvis jeg har menstruationssmerter, jamen så enten tager jeg Panodiler, eller også så tager jeg nogle p-piller, fordi så har jeg bare en lige cyklus, så mærker jeg ikke min krop, og så tager jeg bare arbejde alligevel. Altså vi bliver ved med at
medicinere os ud af de udfordringer, vi har, sådan så vi kan fungere, sådan som samfundet forventer, at vi kan fungere. Og der er jeg jo lidt kvindeaktivist og siger, at vi har ret til at have en cyklus, vi har ret til at have smerter, vi har ret til at svinge, vi har også ret til at være humørsvingende. Og så skal vi have ret til at gøre, ligesom du også har gjort, ligesom at sige, at der er en periode i min cyklus, 5 dage inden jeg får menstruation, hvor jeg ved, at jeg ikke kan fungere, så der lukker jeg min kalender, og så er der ikke nogen, der stiller nogle forventninger til mig, som jeg ikke kan leve op til. Men der er nok langt vej igen. Jamen, der er håb alligevel. Jeg tror nok, det skal nok lykkes. Skal vi komme ud til din arbejdsplads og starte dialogen om overgangsalder med et foredrag eller en workshop, så skriv til os på kontakt@hormonerpåarbejde.dk.